Nå, men hvad ved vi ellers om djinner? Ikke meget. Kun at de er meget listige og meget kraftfulde. Jeg synes ikke, et smil er en passende reaktion, når man bliver advaret om en djinn. Men Nia sagde, at de opfylder ønsker. Og hvis de gør det, så kan alt jo lade sig gøre, ikke? Mine logiske parametre tillader mig ikke fuldt ud at forstå, hvad et ønske indebærer. Men jeg vil gerne høre, hvor du vil hen med det der. Nia gjorde det klart, at der ikke er en chance for, at vi bliver kærester. Men jeg ved helt sikkert, efter at have set min fremtid, at det bliver vi. Måske er et ønske det, der skal til. Måske er det sådan, hun falder for mig. Så er det afgjort. Når vi nu ved så lidt om djinner, må vi hellere tage tilbage til byen for at blive lidt klogere på dem. Wow. Hvis vi tager tilbage sammen, vil politiet arrestere os på stedet. Vi må dele os. Men alle, der ender alene med det væsen der, forsvinder jo i den blå luft. Så rejser vi to og to. Sane, du og jeg tager ind til biblioteket og ser, hvad vi ellers kan finde. Vent. Ja. Og Jay og jeg leder efter spor på gerningsstedet, hvor han snørrede os. Hvad siger du, Marker, som i de gode gamle dage? Sejt. De gode gamle dage var seje, ikke? Kai, du og din søster ser, hvad der ellers er derude. Hvis vi skal rense vores navne og redde Sensei Wu, er vi nødt til at finde den djinn og fælde ham. Vi samles her ved solopgang. Og venner, pas godt på hinanden. I må have en god aften. Jeg håber, I fandt, hvad I skulle bruge. Det kan du tro. Fri bane. Den bog, han læste, er her stadig. Det var det der kamera, der filmede Sensei. Vi skulle nødt blive opdaget. Hacker ind i bibliotekets centrale computer nu. Der har vi Tyrans tekande. De gamle tegn der på siden beskriver dem som et kraftfuldt relikvie, der kan fange dødelige. Ja, det kan måske forklare, hvorfor folk bare pludselig forsvinder. Der står også noget andet. Når en djinn først er befriet fra sin indespærring, kan man kun tilintetgøre den ved... Giv agt. En ukendt person har hacket sig ind i vores system. Kan du lokalisere kilden? Kilden befinder sig i bygningen. Se nu bare, Bliksmand. Jeg er inde i dit hoved. Beklager, det var ikke min mening at gå så vidt. Men et job er job, ikke, Marker? Hvad er der galt? Hvorfor holdt du op med at læse? Jeg ved godt, det ikke er pænt, men jeg har blokeret din stemmeboks. Og nu slukker jeg dit forsvarssystem, og ups, der røg din arme. Zane? Hvis det er nogen trøst, prøvede jeg at undgå at kæmpe mod dig. Og det slipper jeg så for nu. Godnat, du gamle. Er du der? Jeg tog mig den frihed at låse fløjen af, Lloyd. Men du skal bare vide, jeg var vild med jeres TV-spot. Hvad var det nu, I sagde? Læsning er det første skridt i hvert eventyr. Beklager, sagen, men jeg er nødt til at komme ud. Ja, det er mindst, at lider de for at holde skurkene ude. Eller var det for at holde de gode inde? Jeg kan ikke rigtig huske det. Hvad er du, Lloyd? En af de gode eller en skurk? Vi er uskyldige! Du kender os, Ronin. Vi vil aldrig gøre nogen af de ting.